I det her regnestykke skal vi lære at regne med decimaler. I første omgang ser vi bort fra decimalerne og regner det som et almindeligt regnestykke. Start med at sige 3 gange 6, det er 18. Skriver det bagerste af 18 her, og det forreste af 18 det er oppe i mente. Så siger jeg 3 gange 5, det er 15, plus den i mente det er 16. Skriver det bagerste af 16 her, og det forreste heroppe. Så siger jeg 3 gange 3, det er 9, plus den i mente, det er 10. Nu skal jeg til at gange med 10'erne, derfor så sætter jeg lige et 0 til at starte med. Og så siger jeg 5 gange 6, det er 30, skriver det bagerste af 30 her, og 3 op i mente. Jeg kan lige sløjfe de to ud, vi har brugt. Sådan der. 5 gange 5 er 25, plus 3, det er 28, skriver bagerste af 28 her, og 2 op i mente. 5 gange 3 er 15, plus de 2 i mente, det er 17. Så skriver vi 17 her. Så skal jeg til at gange med en 100, så derfor starter jeg med at sætte 2 nuller. Og så siger jeg 2 gange 6, det er 12, skriver det bagerste af 12 her. Og det øverste af 12 der, jeg kan lige strege dem ud, jeg har brugt. Og så siger jeg 2 gange 5, det er 10, plus den op i mente, det er 11. Skriver det bagerste af 11 her, og det forreste af 11 her. Og så siger jeg 2 gange 3, det er 6, plus den i mente, det er 7. Skriver jeg her. Så skal jeg have lagt sammen. Her der giver det 8 og 6, og her giver det 10. Så skriver jeg der, og en op i mente. Her giver det også 10. Så der kommer en op i mente, og så giver det 9. Nu skal jeg så til det springende punkt med at få sat kommaet. Jeg har ganget med 3,56 gange 25,3. Der har altså været 3 decimaler. 1 decimal, 2 decimaler, 3 decimaler. Derfor så skal jeg rykke kommaet 3 pladser. 1, 2, 3, og så sætter vi komma her. Så resultatet er 90,068.